man se, hvad der foregik derfra så? Ja. Okay. Men hvorfor har du lavet det sådan? Jamen, det er fordi, jeg lige har haft et stykke der, og så er jeg fortsat med at lægge brædder uden hensyntagen til, at de måske blev lagt for tæt. Aha. Så. Ja, men som du jo næsten burde kunne regne ud, så har jeg jo været i gang med at forsøge at... Ja, jamen det burde jeg selvfølgelig næsten kunne regne ud, men jeg stolede ikke på det. Nej, det burde du så have gjort. Det var lige langt i begge sider. Ja, det var godt også det der. Ja. Altså, bortset fra de 2 cm forskel, der så er det lige langt. Ja. Nej, og hvad hedder det? Men vi kan lige se, om vi kan finde 2 mere. Fordi så passer det faktisk med, at vi er ved kanten af, hvor huset skal starte. Ja. Ej, det er måske i virkeligheden. Er det for lidt? 40 cm. Er det for lidt? Ja, det er ikke meget til følelse i hvert fald. Så tænker jeg på, hvor bred parcel er. 40 cm. Det skal også være der med skuldrene. Så mål over skuldrene. Skal nok have 50 alligevel. Okay. Skal vi bare have over skuldrene? Det er... På en god dag, så er det 48. Ja. Vi skal nok nøjes med en mere, så må vi nøjes med den der. Ja. Men det var også det, de oprindelige tegninger sagde, så ja, det er ikke noget der. Nå, vi kan lige gå ind til den næste. Det er sgu da rigtig perfekt. Det er kæmpemæssigt perfekt. Så... Ja, det kan godt være, der kommer sådan noget. Og vi kan tage en træindtægt og sådan noget. Ja. Og det er rene åben. Ja. Nej, det gjorde vi ikke. Det skal så vise sig, at jeg måske nok kan komme til at tage lige rigeligt af. Jamen jo, altså det der problem. Åbenbart. Jamen hvordan kan du have tænkt, at du skal tage så meget af? Er det sindssygt? Jamen det er ikke til, fordi jeg synes jo egentlig ikke, at jeg tog meget af, men det gjorde jeg jo så alligevel. Jeg tror, det er lige meget. Jeg tror, jeg har nok ikke rigtig tænkt over, hvor bred kringen den var. Nej.
det minder mig faktisk en lille smule om dengang vi byggede hus. Ja, bare en lille smule mere avanceret. Nå, men altså i forhold til vores evner dengang, Ja. så var den hul jo voldsomt avanceret. Det må man sige, Men nu benytter sig så power tools og Ja, det gjorde vi ikke dengang. Nej. Faders power tools blev ikke udlånt til os til det formål. Det gør det sgu ikke. Det var sgu hammer og søm. Det var det kunne blive til. Det værste ved sådan nogle insekter der, det er, at de ikke fatter, når de har gang i noget, det kommer til at slå dem ihjel. De er ingen og desværre er de heller ikke i stand til at observere de andre insekters adfærd og konsekvenserne af disse, og så tage ved lære af dem. De fortsætter ud. De er kun behovsorienterede. Ja. Der er blod, jeg vil have blod. Og så tænker man ikke på andet end det, og fortsætter sin uhensigtsmæssige adfærd, Ja. og det koster en livet. Lige præcis. Godt, så er det i hvert fald ingen tvivl om, at det her... Det er som om, at du vælger ikke at bruge de huller, der du havde. Jamen, det var fordi, at jeg lavede nogle til et forsøg, og jeg var kommet lidt for langt til den tid, så lavede jeg en ny, Nå. så brugte den ikke. Ja. Du må hellere få en bajer. Ja. Den bliver alt for varm. Prøv lige at måle. Fra der, hvor det Fra undersiden af undersiden af røven og ned til jorden. Det er 60 cm godt. Det er faktisk. Altså, og så kan vi godt nøjes med 45. Fordi der sidder jeg jo sådan lidt anstrengt her. Ja, det er for højt. Så hvis vi siger 45 cm, der ligger det underste dæk. Ja. Men nu prøver vi at starte med at lave hjørnerne, tænker jeg. Så er vi i gang. Så er det staten rende i gang. Det går rigtig godt. Ja. Ja, det er den med bunden til. Ja. Her omkring, så det bliver ekstra stærkt. Er det ikke smart? Det er den her. Hele den her. Den her. Har du nu? Det er det. Det er bræt. Den kan vi bruge til at sejle i. Du vil sejle. Det hedder en stemmerflåde. Så den der, den tror jeg faktisk ikke. Måske skal vi bruge den. Måske du må godt lege med den nu. Så skal det ikke ske så meget. Er det meningen, at der har en hele vejen ned, eller er det bare, altså herovre har du lavet en for neden? Ja. Så det skal være en for neden også, eller hvad, og så en Ja, det skal der nok, ja. Altså, det ved jeg ikke helt. Nej, jeg skal lige have fundet en helt ud. Jeg skal nok bare køre herover til. Så skal motoren jo sidde her. Der er jo en stiksav egentlig. Nej, altså vi har lavet det løse med buksvans. Okay. Så. Ja,
altså, når nu, den har ligesom ikke... Den har ikke stået i vatter jo. Og det gjorde sådan set, der er 2 cm forskel. Men er det planen, at stolene skal stå ude sådan der? Ja. Så hvordan gør du så i forhold til Peter skal gå derhen? Jamen, jeg tror, rækværk kommer nok bare til at gå hertil. Ja, og så kommer der med motor i midten. Ja, motor i midten. Ja, det er jo derfor, jeg skal have nogle metalstole. Det er jo for, at de skulle kunne holde til at række lidt ud over her, for der er kun de der 50 cm. Så lige i underkanten, men det er fint. Men er det vigtigt, de vender sådan der? Altså, i forhold til, at du har lidt til siden? Ja, men altså, vigtigt og vigtigt. Altså, i forhold til at styre motoren og kigge frem samtidig, så er det i hvert fald bedst, at de vender sådan. Og så motoren, den kommer jo ind hernede cirka. Ja, det vil sige, den kommer fra. Så laver en klods. Ja, der kommer en klods på her, som den skal spændes på. Og hvordan, så skal man bare sådan skubbe med den der førerhuset der, eller hvad? Støv op. Hvad for noget? Altså, hvis du skal til at dreje, hvordan gør du så, når du sidder der på stolen? Nå, jamen så... Fancy. Skal du det nu? Det er virkelig... Stil, det der. Med den der kraftige motor. Ja. Jamen altså, som I så i går ved demonstrationen i Vaskø, så er det her en meget, meget kraftig motor. Jeg er begyndt at blive bekymret for, om vi overskrider nogle fartgrænser. Ja, det kan det godt forstå. Det kan være, jeg kigger ned om en times tid med nogle øl så. Ja, det er godt. Ja. Og noget af det. Men den vil kunne modstå hvilket som helst vind og vejr, den her. Det tror jeg. Orkaner og det flige. Vulkanudbrud. Jordskælv. Nukleare katastrofer. Det lyder godt. Nå, en god arbejdsplads. Vi ses som en times tid. Det gør vi. Det er meget godt det her. Hej. Nå, jamen hvad hedder det? Du kan bare komme herud, når det passer. Det er godt.
Vi ses du. Det er du. Der er en bolde der. Ja. Fordi det kan du godt se, du går ligesom der i gang. Nej. Men det er jo sådan her, bror. Det ser sgu godt ud. Okay, det er fint nok. Så hvad hedder det? Ja, så er der hængsel her. Så det kan... Nå, på den måde. Ja. Kan man eventuelt montere en stålplade på det der stykke træ, så du har stål mod stål? Ja, men den kommer jo også Hvis til det- at flexe. Jo, men hvis nu den der skruet på helt fast, Ja. pludselig så den sidder Nå, altså totalt fast. foran. Ja, Altså herinde foran, under. ja. Så du har så stålet der, det går imod. Men hvor vil du få stålpladen hen? Det er sådan noget, der bare lige er til at opdrive. Lige det, jeg synes, vi skal have en vis tykkelse også. Jamen, det er det. Det kan ikke nytte noget med bare et almindeligt beslag, jo. Det vil med det samme blive bøjet. Ja, Jeg tror, vi skal finde nogle bolde og nogle gode store spændskiver. Og starte med at se, hvad de gør. Det hjælper os. så skal vi det meget. Men må ikke bare skal køre ind til hjem og fikse så? Og få fat i det. Men så skal vi, Jeg har nok noget træ til at montere det der bord med. ja, vi skal lige have lidt mere anyway til at lave noget mere bord. Ja, nu er jeg vist også til det andet. Ja. Men vi må hellere prøve at... Ja, vi er nødt til at forsøge med det der. Ja, du kan godt begynde at tage hjulene af. Under han fik jo en flue i øret. Nå! En flue i øret, så. Ja, i går. Hvordan kan det gå til? Jamen den havde sat sig sådan med øret. Ja, Og så er han jo ville sådan væk, sådan så han kom til at skubbe den ind. det var flot. Fik I noget med en pincet eller noget? Jamen han måtte så hjem til farmor. Nå, Så hun kunne tage den ud. De var i skoven. nå. Nå, det var ikke, han var ikke hjemme. Nej. Det var ikke noget far for, at han kunne få ud. Nej, men det var, jamen, altså, det var, ja, han var sammen med Karine. Nå, Karine eller Karine, som var i skoven. nå, og så havde de selvfølgelig ikke noget med. Nej. Så han var gået fuldstændig i panik. Ja, Fordi han kunne mærke, at den sådan wiggede rundt derinde, den flue. Så det var noget træls noget. ja, så det har været lidt uhåndterbar situation. Jeg tror, det har været lidt tæt for hende. Og få ham til at falde til ro med den flue derinde. Som en flue i øret. Ja, du kan godt se alt det friktion. Ja, det kan jeg godt se. Og det er så hele vejen ind også. Ja, helt nok. Så jeg tror altså, at det er rigtig godt.